sammen, og velkommen til den her vlog. Klokken er lidt over 6 om morgenen. Jeg er som sagt lige kommet hjem fra USA, og jeg har mega jetlag. Men det var egentlig meget heldigt, fordi at så jeg på min telefon, at der var alle mulige beskeder fra Splayfolk, som havde sendt dem i går. Det nåede jeg bare ikke at læse, fordi jeg sov. De havde så spurgt sådan, kan du komme på Splayoptagelser i dag kl. 7.15? Men det er i hvert fald, fordi vi skal optage noget til Magasin, som ikke er styleløn, men noget hedder Style Challenge. Okay, jeg har lige skiftet trøje, fordi hvorfor ikke? Okay. Kan I se alt det her? Det er Splayfolk. Og jeg sidder lige for noget mad. Selfie. Trap, trip, trap. Taxi, mor. Jeg bliver lige kørt op til metro. Og så skal jeg bare sige Kongens Nytorv. Det er når man er mega business og tjekker mails på vejen. Og klar. Despacito. Quiero despirarte, chesa despacito. Jeg så lige en dame med cykelhjelm, der fodrede duerne. Hvem fodrede duerne? Jeg er på Kongens Nytorv nu, men jeg nu tror, at der er en, der står og venter her. Hej! Vi får optaget, så jeg lige en mikrofon i hånden. Vi er lige optaget. Det er virkelig spændende. Og nu vil jeg ikke vise for meget af dig. Men jeg er her i hvert fald. Det er mig, der har sammensat sådan en mega fedt outfit til hende. Vi bare kører det ud, der. Ja, det gør vi nu. Ja. Yes. Så er der totalt behind the scenes her. Vi skal lige om lidt i synk. Det er det der, når man står og snakker om bagved, sådan kommenterer, ja, og så sætter det ind over sådan noget. De sådan, når I hører, vi siger, jamen, jeg synes, mit outfit er, så er det fordi, de spørger, hvordan synes du, dit outfit ser ud? Og vi har jo et helt crew på kamera med en instruktør. Der er en ny instruktør hver gang, han lukker det. Ja, der er altid en instruktør. Men altså, jeg tror, at jeg kan klare det. Can you describe Emily's style? Spiritual style? Mm-hmm. Okay. Like, or your impression of her everyday style? Okay. Jeg tror, Amalias hverdags outfit er sådan lidt blandet, sådan råt med feminint. Okay, jeg har lige skulle skifte til en kjole, og så skal vi sådan lave sådan en klip, hvor vi kommer gående og skal lave catwalk og sådan med sådan forskellige tasker i Magasin. Så det er det, vi skal nu. So try to do a little bit more movement, like when you walk in like, you bounce like. Bounce it around. Oh, that's nu tror jeg også snart vi er færdige her i Magasin. Så nu er jeg done med shoot, og det var mega fedt. Jeg har lige fundet ud af, at jeg også skal på optagelse i morgen igen. Men nu vil jeg bare lige gå ned og få en chai. Okay, så jeg sidder lige på den her kaffebar, som hedder Kaffe Bar 9. Den er mega hyggelig, og de laver verdens bedste chai med havremælk. Altså, det er det bedste, ikke? Den kan virkelig godt recommendes. Den ligger på Antonigade. Ja, det, jeg tror, sådan, jeg filmer, og så venter jeg lidt med sådan at lægge det op. Og så, ja, lige får min mavefornemmelse med og sådan noget. Ja. Okay, så mine forældre, de kommer ind til byen, og så skal vi ind og spise noget lækkert frokost. Jeg har fundet mine parents. Lige her. Jeg ved, at du er en vild fan af dem, men vi skal altså ikke tage billeder af dem. Vi er lige ved Kongens Nytorv. Okay. 3, 2, 1. Ja! Ej, er det ikke dig for den der film? Jo, helt lukker du. Mikker du det? Ja. Kom nu. Er det ikke også dig for Albert Dyrlund til? Jo. Han snakker mig. Jeg vil gerne have din autograf. Første YouTube. Vi er på Ophelia-pladsen, og papiringen ligger lige der. Og det er meget nyt. Det er faktisk meget tomt, for jeg tror ikke rigtig, der er nogen, der kender til det. Jeg sidder lige her. Ophelia. Jo. Så ser vi dog. Det er bare det. Skal lige sige, hvad du skal have. Alfred og jeg, vi skal have en Ophelias burger uden løgkompot og syltet grønnekål. Nej, jeg vil ikke tjekke. Har du lige den der mange for ice? Må ikke lukke her. Se nu din vands navn. Fuck, du er mærkelig. Skrumtage. Du ser mere skrumtage, så jeg elsker. Hvad han først hed? Først hed han Axel. Så hed han Piaxel. Så hed han Pige Axel. Og så hed han Skrumt. Og så hed han Skrumtage. Det er min bedste ven. Ja, hvad mener du? Prøv at kigge, den er god. Men det er den bus, der kører rundt. Ude på bryggen, der er der busstop på stedet. I vandet, og jeg tænkte... Nej, det er en Movia-bus.
Rejsekortet. Vi skal derhen. Mener du det? Jeg har aldrig set det. Prøv lige at leve i København, synes. Men hvornår kommer de hver fjerde time? Du kan bare slet ikke. Seriøst? Hvilken rute kører de? Altså, den første sejler de. For svampebobber. Har du ikke fået ketchup i, eller hvad? Jo, kan du ikke se det? Alfred. Alfred. Har du taget telefonen? Stop! Hvor er de fra, mor? Goals. Du sidder fast. Lad nu være. Du driller hele tiden. Ja. Det er tørre. Nu er vi i bussen. Vi skal nok gå af, hvis man er for vildt for dig, okay? Hvad mener du? Hvis bussen kører for hurtigt. Så? Hvor du er lige der? Okay. Var du der? Ja. Skal vi af nu? Kan du sige, så vil du se? Hest. Kan du sige som en giraf? Nej, det kan jeg ikke. Louise! Stop! Man. Er du mærkelig, Louise? Kan ikke gå din vej? Alfred, jeg mener helt seriøst, jeg synger! Nej, Alfred, jeg kan virkelig ikke komme op. Giv mig en hånd. Goals! Stop nu. Vi kan hive. Gå. Villa Louis. Fuck, glæder han. Fuck, jeg har noget sokker for ørerne. Ej! Sokker for ørerne. Skal jeg se? Kom ind for. Tak. Var du til splaydag? Nu var du ikke. Nej. Det var vi heller ikke, og vi har fortrudt det fucking meget. Hvorfor? Var I ikke? Mig og Hjalmar, vi var sådan... Det er fordi, at det der Gunsø, de havde lavet sådan en GG-fest. Louis, I vandt. Men filmer vi nu? Det var din kære i øjet. Det kan du godt lide. Skal ligesom lige fortælle, hvad der foregår. Folk tror bare ikke for en underlig. Nej, fordi vi lader det clickbait. Det er et billede. Lige nu ringer folk efter hjælp og sådan noget. Vi trækker fod. Nej, du kører du mærkeligt. Ja, men det her, ja, to sek. Jeg skal bare lige... Vi trækker fod. Hvad sagde du? Fod? Fod. Vi trækker fod. Nej, fod. Ja, der vandt du. Hey, hey. Louise! Hvor er Villas? Det ved jeg ikke! Jeg er lige her! No. Skal du ikke snart have et nyt kamera? Jo, måske. Nej. Skal du gå nu? Ja. Yeah. Louise! Yeah. Hvor er Villas? Der vil jeg ikke skide. Okay, vi ses. Hvad skal jeg? Hvem skal ud af bakken igen? Det skal Louise, fordi jeg er på fardag. Og jeg udtaler det her. Louis og Villas, de er smuttet. Og jeg skal cykle til Angelica. Og så skal vi spise noget aftensmad sammen. Cykle! You smile, I smile. Hej, smukke. Hej. Hvor skal vi spise? Hvilken café? Nu er det jo dig, der betaler, ikke? Så det bestemmer du. Hvad har du lyst til? Sirene, orange? Se her, jeg er bare sulten, faktisk. Ja. Hvor sidder vi? Det er sirene. I hvad? Vandby. Ad, hvad det her? Prøv at se, hvad sker mine penge. Okay. Stop. Slukker. Den. Det regner, og jeg kører lige enkelt hjem. Ja, sommer! Jeg er lige kommet hjem for at cykle i regnvejr. Lækker. Jeg vil sige tak, hvis du har set hele vejen hertil. For helvede, hvor er du skøn. Fordi det her, det er faktisk sådan lidt en vlog, som er lidt usædvanligt for mig. Jeg ved ikke, men jeg tror, jeg har været sådan meget fjollet i den her vlog. Men det er egentlig meget sjovt. Det var bare, jeg har virkelig vist sådan min personlige mig og sådan noget. Så. Jeg tror, alle klikker ud nu. Nå. Vi ses i mange flere videoer. Ja, tak.